Hej, jeg hedder Leo Sten, og jeg har lavet denne her vin i samarbejde med Østjysk Vinforsyning. Det hedder Scout by Leo. Det er Chardonnay fra Californien, nærmere betegnet lidt ind i landet fra en gammel region, der hedder Clarksburg. Enkeltmarkvin lavet på klon 1. Det kommer fra Wilson Vineyards, som dyrker primært Chardonnay og Pinot Noir ned til Sacramento-floden. Det her, det er et kys af californisk vin, Chardonnay sådan stilmæssigt. Det har masser af lækre sprød frugt. Det er grønne, tropiske noter som grøn banan, ananas, der er noget citrusfrugt, noget grapefrugt. Dejlig cremet, sprød syre, og så i eftersmagen er der sådan en lille strejf af en bitterhed, som for mit vedkommende altid indikerer, at det er en rigtig god madvin. Så det er sådan en versatile, så at sige. Skål.